Få en fed oplevelse med Antenneforeningen Aarhus og Aarhus Håndbold. Aarhus Håndbold mod Mors Thy lørdag den 21. oktober kl. 15 i Sears Arena. Hent gratis billetter i Antenneforeningen Aarhus' medlemsbutik i HH Sedofstræde 3-5 i Aarhus C. Du skal blot fremvise dokumentation på, at du er abonnent på Stofa TV. Vi ses til en forrygende håndboldkamp. Aarhus Håndbold mod Mors Thy lørdag den 21. oktober kl. 15 i Sears Arena.